Hver dag møder 450 ansatte på vores tekstilfabrik Viking Vietnam uden for Ho Chi Minh City i det sydlige Vietnam. I Viking Rubber Company passer vi godt på vores ansatte. Vi værdsætter det arbejde, de gør for os, og håber, at de sætter pris på os. Derfor uddanner vi løbende vores ansatte i syarbejde og tilbyder engelsk timer. Undervisning og udvikling af kompetencer giver glade medarbejdere og er med til at holde på en velkvalificeret arbejdskraft. Det er vigtigt for os, at vores ansatte trives, har ordentlige arbejdsforhold og det nødvendige sikkerhedsudstyr. De ansatte på fabrikken får en løn, der ligger over gennemsnittet for syersker i Vietnam. Derudover udløser det en bonus, hvis de vælger at blive på fabrikken over en længere periode. På den måde påskønner vi en dedikeret og stabil arbejdskraft. På virksomheden har vi en kantine og en madordning, hvor de ansatte en gang om dagen får et varmt måltid mad. Ordentlig mad giver ordentlig næring og god energi, og arbejder man over, er der også aftensmad i kantinen. På fabrikken har vi en gratis lægeklinik, hvor medarbejdere efter behov kan opsøge en læge eller sygeplejerske. Det kan være, at der er brug for et sundhedstjek eller behandling af mindre skader. Med klinikken sikrer Viking Rubber Company, at de ansatte får adgang til behandling, som kan være med til at forebygge sygdom og sygedage. Viking Rubber Company arrangerer fodboldturneringer med nabovirksomheder for sportens og sammenholdets skyld. For at få folk til at føle tilknytning til firmaet og blive en del af Viking-familien. Seneste tiltag fra Viking Rubber Company er et forsøg på at oprette en børnehave i tilknytning til tekstilfabrikken, for at fastholde nogle af de unge mennesker på virksomheden. Mange af dem vil gerne arbejde, men kan ikke få passet deres børn og er derfor nødt til at stoppe på jobbet. Derfor forsøger vi i øjeblikket at få de lokale myndigheders tilladelse til en firmabørnehave. Viking Rubber Company støtter også forskellige projekter for gadebørn og handicappede børn i Ho Chi Minh City. Alt sammen en investering i fremtiden, fordi vi vil holde på folk, vi vil have de bedste medarbejdere, til gavn for deres familier, til fordel for vores kunder og for Viking Rubber Company.